tage et par sovepiller og så svømme langt ud i havet. Og så ligge og flyde derind, så du... Ja, ikke er der mere. Jeg hedder Hanna, og jeg er 21 år gammel. Jeg har døjet med selvmordstanker, siden jeg var 8-9 år gammel. Altså, jeg har ikke haft noget sådan decideret forsøg, men jeg har jo... Ja... Jeg har ligget på mange togskinner, hvor jeg sådan har tænkt... Nu... Altså, nu gider jeg ikke mere. Jeg tror, det startede som... Da jeg var 8-9 år, måske. Der kan jeg i hvert fald huske, at jeg kom hjem på et tidspunkt hjem fra skole, og så tænkte jeg, at jeg gider ikke mere. Og så kan jeg huske, at jeg gik ud i køkkenet, og så stod jeg med en kniv og sådan brugede den ind i mit hjerte. Og så, det ved man jo ikke, når man er barn, at det kan du ikke rigtigt, men det var bare, det var også en tegn på, at man bare havde ondt i livet. Jeg har haft en meget ustabil opvækst med en familie, der var meget præget af alkoholproblemer, og gik med selvmordstanker i stedet for at tænke på matematik i 8. klasse. Det kan være ekstremt anstrengende. Og det er meget tungt at gå med alene. Og, altså, jeg kunne godt have brugt at snakke med nogen om det for mange år siden. Fordi det har også været med til ligesom at hæmme rigtig mange ting for mig, føler jeg. Det er jo en tabubelagt ting. Jeg synes, det er vigtigt, at folk ikke altså, skal gå rundt og være flove over det her. Vi er i 2018, og det kan ikke passe, at der er tabuer, som at man ikke kan snakke om selvmordstanker, som altså, så mange mennesker går med, og så mange mennesker, man ikke kan se det på, der går og har det af helvedes til. Det skal bare stoppe.